Din virksomhedsomdømme er noget af det vigtigste, du har. Også det på nettet. Vidste du, at hver tredje går ind og søger information på nettet, inden de handler? Hvis der er dårlig omtale af din virksomhed, så vil helt op til 70% fravælge at handle med dig. Og det kan få en stor betydning for din omsætning. Det kan være svært at håndtere en dårlig omtale af dit professionelle virke. En dårlig kundeanmeldelse kan hurtigt udvikle sig til en kæmpe debat med mange kommentarer og delinger. En forkert håndtering af en shitstorm kan få utrolig stor økonomisk konsekvens for dig og din virksomhed. Med Topdanmarks nye shitstorm-forsikring tager vi hånd om dig og din virksomhed, hvis du skulle komme i online modvind. Vi er din livline og hjælper dig sikkert og professionelt igennem stormen, så du igen kan koncentrere dig om at drive din forretning og skabe nogle gode oplevelser for dine kunder.